og velkommen til. Hvis du samler på retrospil, har du sikkert en masse løse cartridges. Det irriterede mig en del, da jeg begyndte at samle på spil. Ret hurtigt fandt jeg løsninger på nettet, som for eksempel Universal Game Cases. Men jeg synes, det var lidt bøvlet, da de skulle købes fra England, og jeg tænkte, at det kunne gøres billigere. Så jeg fandt nogle billigere og nemmere løsninger. Fælles for dem at bruge cases fra andre ting. Finishene er godt nok ikke på samme højde som professionelle løsninger, men alligevel bedre end løse cartridges, der ligger og samler støv. Den første måde er til lidt større spil, som f.eks. Super Nintendo eller Sega Master System. Det eneste, jeg har fundet, at den ikke virker på, er NES-spil, da de er lidt for store. Men man tager simpelthen et cover fra et VHS-bånd, de er billige, og så kan man finde rigtig mange genbrugsbutikker. Og så fjerner man selvfølgelig papir og bånd, og så printer man et cover ud. Jeg fandt, at man kan bare tage et cover inden fra The Cover Project og strække det ud. Der er et link til The Cover Project i beskrivelsen af den her video, og så bruger jeg egentlig bare OpenOffice til at strække det med, og så til at printe det ud med. Så skal det egentlig bare sættes sammen, og det skal lige siges, at mit print er i sort-hvid, men det er bare lige indtil jeg finder en farveprinter. Spillet ligger godt nok lidt løst i, men det er bedre end et spil uden cover. Det næste måde er til Game Boy og Game Boy Advance spil. Her brugte jeg et kassettebånd. Det er dog lidt mere besværligt. For det første så skal man have fjernet takkerne, der bruges til at holde båndet på plads, men jeg fandt ud af, at det kom ret nemt af med en tang og lidt mak. Coveret er også lidt mere besværligt, da man ikke kan finde den på nettet. Men det er alligevel ret nemt at redigere et billede på The Cover Project med MS Paint, og så skal det bare strækkes i OpenOffice. Resultatet bliver egentlig meget pænt, og som bonus kan spillet ligge rigtig godt fast, hvis man bruger et DOS cover til et Game Boy spil. Dette gør, at mine spil nu ser pænere ud, og de er beskyttet mod støv. Som sagt, så har det virket på alt sammen på nær NES-spil, men det er heldigvis end-label, så det er ikke så stort et problem. Det var alt for den gang, og så ses vi næste gang.